Tør du? Tør. Altså, det er mere at komme op for oven der, mand. Det er jo mega super. Du kan jo ikke vælte. Du kan altid komme tilbage. Kan du vælte deroppe? Hva? Nej. Det er bare så mega super. Hvorfor er du bange? Hvad? Hvorfor er du bange? Det er jo en bil, mand. Og hvad så? Jeg synes, det er mega klamt. Kom nu, kan du bare. Det er et forsøg værd at komme nu. Bare sømmet i bunden, så kør. Jeg skal lige over og smage det. Jeg kan se på, at jeg overhovedet kan gå op. Det er altså langt. Woohoo! Vi står næsten lodret op, mand. Det er ikke lige her, du skal få motorstop, Claus. Prøv en gang til, Claus. Vi skal op. Vi var næsten op, Claus. Du kan godt. Det er bare sjovt at køre halvvejs op. Skal vi så ikke prøve det her, hvad? Du er psykopat. Jeg glæder mig til at skal lande noget. Skal vi så ikke prøve den nedad? Nu har vi prøvet den opad. Nedad? Ja, så ved jeg ikke. Jo, kom nu! Jeg måske lige overveje. Claus, kom nu! Nedad. Jeg vil gerne. Nej, kom. Ja, du vil gerne, det er slet ikke i tvivl om det. Så vil han kører gerne nedad med dig. Vi skal lige prøve. Der er aldrig nogen, der døde af at prøve. Vi prøver den nedad. Vi skal prøve den store nedad.